til Cecilia til Theo, hun er her i dag, nemlig. Ja, og så skal vi i gang med spørgsmålene. Ja. Hvilken dato er det? Nå, ja. Her kommer der et spørgsmål fra dig. Nej, undskyld, Theo fra Hobro. Hun skriver, hej Cecilia Thea. Jeg er så stor fan af Swift, men det er min storebror ikke. Hvad skal jeg gøre? Kærlig hilsen, Thea. Hvad synes du, Thea? Altså, vi kan vente til, at den er gået ud. Fordi vi kan lige svare hende i næste afsnit. Ja. Så vi skal lige danse lidt. Baby, baby. Ej. 3, 4, 3, 2, 1, hej.